Torsdag mødtes Prespa og Union i Ryparken i en topkamp, der også godt kunne kaldes en 6-point-kamp. Men sejren ville Prespa komme op på 28 point, det samme som Union, og Union kunne komme helt til tops med en sejr. Det er Union i de røde trøjer og Prespa i de blå trøjer, som vi skal se på sammenklippet her, så er det Union, der dominerer langt det meste af første halvleg. Her er vi en situation, hvor de godt fastholder presset og får lagt tryk på i feltet. Men en ikke særlig farlig afslutning. Det er det til gengæld her, hvor bolden kommer ind over, den falder ned til Kasper Thorsvang, og midtbanespilleren får scoret til 1-0 til Union. Det skete efter 10 minutter. Her er Union igen med et hjørnespark, og de får igen lagt tryk på ind i feltet. Fastholder presset på bolden, og til sidst er det angriberen Mads Hansen, der får en afslutning, men lige i favnen på Prespa-målmanden. Så er det blevet tid til at se en Prespa-mulighed. Bolden bliver spillet ud i venstre side. Godt træk på første berøringen, og en afslut, der går forbi mål. Den anden ind igen, hvor det er Kasper Thorsvang, der ender med at få bolden. Lidt højt træk og en resolut afslutning. Union gik til halvleg med en 1-0-føring, og det skulle blive en spændende anden halvleg, som også kunne blive definerende for resten af Prespas sæson. Et nederlag kunne betyde, at holdet måske skal til at kigge lidt nedad i tabellen, hvorimod en sejr betyder, at holdet kan skimte oprykningen. Her er en situation, hvor BK Unions anfører Thomas Lynge, han trækker et gult kort. Lynge spiller midterforsvar og var op imod sine fætter Carsten Majø, som også ham han går forseelsen imod. Carsten Majø, der også tidligere har spillet i BK Union, så det var en af de spændende kampe i kampen. Udvisningen betyder naturligvis, at der blev lidt mere plads til Prespa at spille i. Her får de lagt et godt tryk på Union. Og en afslutning, som går tæt forbi. Her er vi den anden ende. Mads Porsborg spiller bolden ind over. Bolden kommer ud igen. Godt træk af Unions anfører Rumle. Og så er der en mulighed til Prespa for en kontra. Lang bold op mod Carsten Majø over for Mads Petersen. Carsten Majø hurtigt kommer først på bolden og en afslutning, men forbi målet. Vi springer til 70 minutter hjørnespark til Union og ind over, og her kommer Mads Petersen, der før blev overløbet, og pander den ind uundtageligt for Prespa-målmanden til en føring på 2-0. Kampen ender også 2-0 til Union, hvilket er et resultat, der ud fra spillerchancer ikke kan siges at være helt ufortjent.